Kom indenfor. 20-årige Jonas Hebo Rasmussen bor i kælderen hos sine forældre i Hvidovre. Så her bor jeg. Jeg har min garderobe herude. Han er angriber og topscorer i barndomsklubben Hvidovre IF, der i dag spiller i 2. division. Det er min fodboldklub. Jeg har gået der spillede siden jeg var 4 år. Allerede som helt ung var Jonas et kæmpe talent. Da han var 15, blev han tilbudt en kontrakt i hollandske Heerenveen, men han og forældrene takkede nej. Året efter blev han historiens 4. dansker i Arsenal. Ja, der var sgu en. Det kan man ikke rigtig tillade sig at sige nej tak til. De første måneder var hårde, synes jeg, fordi det var en helt anden omvæltning. Jeg skulle vende mig til at træne hver morgen, og hård træning, og nogle gange 2 træninger. Så når jeg kom hjem fra træning, så lagde jeg mig bare til at sove. Plus jeg skulle vende mig til, at jeg var på det her tidspunkt kun 16 år. Jeg var væk fra min familie, hvor jeg havde været vant til at bo sammen med dem og være sammen med dem. Og så bor jeg så herinde. Familielivet betyder meget for Jonas, forældrene og de 2 mindre søskende. Derfor var det også ekstra hårdt for dem, da han endelig skulle forlade Danmark. Det var nogle svære dage, synes jeg. Det var enormt svært også, da du står ude i lufthavnen. Det hele det, der man har forestillet, skal stå og sige farvel. Der var, i hvert fald, jeg tror, der var 20-30 familie og venner derude og sige farvel. Det er fandme svært. Og alle hans kammerater og familie står derude. Det var sgu lidt hårdt. Altså, det var satme hårdt. Det var en mærkelig følelse, synes jeg, fordi på den ene måde glædede jeg mig helt vildt til at sætte mig ind i flyet og komme afsted, men på den anden side, så tænker jeg, er det nu det rigtige at tage væk herfra? De første 14 dage var bestemt ikke sjove overhovedet, ikke. Slet ikke. Jonas er søn af Hvidovres klublegende Kim Rasmussen, og faren var også stærkt involveret i skiftet til den engelske storklub. Det startede med, at det er faktisk Niklas Benders far, der ringer til mig og siger det, at de var interesseret i Jonas. Vi skulle sige ja først, men Jonas var for første, hvor vi snakkede med ham, der var han helt hook, men det er de fleste vel indtaget, når man spørger, fordi alle har jo den her drengedrøm om at komme afsted. Jeg har faktisk et sjovt billede, det er for dengang min far. Dengang min far spillede for Hvidovre, det var jeg sammen med ham mod FCK. Det var dengang, der var fulde tribuner på Hvidovre Stadion, Superligaen. På det tidspunkt var han jo kun en stor knægt, og det er tidligt at flytte afsted, synes vi, til London som en stor by at flytte afsted. Og så også det med, at skulle gå ud af skolen. Han kunne lige nå at få 9. klasse med. Det er lidt mærkeligt, fordi jeg selv sådan været imod det, at man skal tidligere afsted, for jeg har jo sådan en indstilling til det. Hvis du er god nok, så skal du nok komme igen dernede. Så det var sådan lidt selvmodsigende faktisk. Der er lige, hvad jeg har behov for. Der er fjernsyn, DVD. Jonas fik aldrig opfyldt sin 3-årige aftale med Arsenal. Han var blevet for gammel til ungdomsholdet og bad om et møde med akademichefen. Han fortalte mig det med, at jeg jo selvfølgelig ikke kunne være ungdomsspiller mere, og at det eneste mulighed var, at jeg var i reserveholdstruppen. Men de selvfølgelig ikke kunne love noget. Og så da jeg gik ud derfra, så ringede jeg til min far, og så snakkede vi lidt om det. Og så fandt vi ud af, at det bedste for mig ville være at få ophævet kontrakten på det tidspunkt. De fleste vil nok sige, at jeg tager et 3. år i den største klub, men der tænkte jeg, at det kunne være bedre for mig at komme hjem. Svaret er jo, at jeg ikke var god nok, og så er den jo ikke så meget længere end det. Men hvorfor, det ved jeg ikke. Jeg føler ikke, at jeg kunne have gjort noget anderledes. Altså, jeg trænede hver dag og gjorde alt, hvad jeg kunne. Hvidovre IF har ingen professionelle kontrakter, og Jonas kan forlade klubben når som helst han ønsker. Alligevel vil han blive i barndomsklubben, i hvert fald i den nærmeste fremtid. Det sidste halvår, selvom jeg har spillet i 2. division, har det måske været det sjoveste halvår, fordi jeg har spillet fast og sådan nogle ting. Og så, hvis folk har lyst til at kalde det en fiasko, må de hjertens gerne det, men det får de ikke meget til at sige.